Lav 112 kroner. Jeg viser Andreas, at du kan gå. Se. Er du klar? Kan du gå hen til mig? Oliver, kan du gå herhen? Ej, hvor lige. Ej, det er hårdt. Er det ikke hårdt? Vi går lige en tur. Hvor er det dygtigt. Jeg kommer hen til mig. Du kan da også bare dreje det hele, hva'? Du kan da også bare dreje det hele. Nu jeg kan. Hvor er du dygtig. Også. Oliver. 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 Oli, skal vi gå en tur? Se. Selfie. Hvem er det? Hvem er det? Det er Cristiano Ronaldo.